Og vi er afsted nu i med knap 7 knop. Og Anne, hun nyder det. Kan I se det? Det er, jeg kan lige fortælle jer, der er virkelig sjovt lige nu. Så Anne, hun sidder her og nyder. I kan godt se kaptajn Anne. Og som sagt, vi ligger nu, nu er vi gået op på 6,5 knop. I kan se i bag her, hvor det giver. Nu vil jeg prøve lige at se, om jeg kan rejse mig op og lige filme foran. Så I kan se. Det er meget, meget lækkert lige nu. Så er vi på 7 knop. Og det går virkelig fremad nu. Det er en lækker, lækker fornemmelse. Vi har godt nok tabt den, men... Ja, nu ligger den så lidt. Der er edderbange med vind i sejlene. Det er virkelig en fed fornemmelse. Det er derfor, vi har købt båden. Det er fandme ikke for... Det er det her, det skal til. Sejlen. Jeg går lige over hjørnet igen. Og I kan se, hvor skrop den ligger. Det er fedt, ja. Vi skyder 7 knop nu. Og vi har ikke stemmet sejlene helt endnu. Jeg prøver lige at knalde ud på den anden side. Det er lidt svært for mig, det her. Prøv at se, jeg kan den anden side. Kom jeg lige til at trampe på noget her. Nå, vi skal lige op på den anden side. I skal ikke tro, at den fender der, den er bare dumpet i. Ja. Det var sådan lige lidt herfra. Fra vores jomfrutur med knaldbåd. Så jeg tager lige en lille pause.